Lørdagsmixen er i gang her på 902 FM, og hvis du var, eller hvis der var et indslag, som du ikke rigtig fik med, så har du altså muligheden for lige at gå i dybden på det inde på vores YouTube-kanal og vores Facebook-gruppe. Indslagene kommer op sådan løbende, og hvis du er med lige nu og godt vil se, hvordan det ser ud her i studiet og de interview, der er der, jamen så kan du følge med her på Mixcloud. Og det er simpelthen bare at klikke ind på linket, som er hernede under. Så kan du være med på 902 FM's Mixcloud livestream. 902 FM. Det nye Radio Ballerup.